Hej allesammen, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg lave en vlog. Woo, yeah! I dag skal jeg nemlig til Base 4 koncert sammen med Julie og Sofia. Jeg glæder mig psyko mega meget så meget. Og vi skal egentlig bare i skolen, og så tænkte jeg, at vi skal lave en Follow Me Around in One Day. En af mine andre koncertvlogs. Men jeg håber egentlig bare virkelig meget gider at følge med i dag. Jeg skal i skole sådan lige om lidt, så ja, jeg tror ikke, jeg skal stoppe af. Men hvad nu, vi ses over i skolen. Vi har frikvarter, ja. Og vi skal til at have geografi. Hvad? Hey, vil du være med i min vlog? Filmer du vlog? Ja! Ej, jeg er fri! Hej! Hej så sammen. Jeg går lige nu og på vej hjem fra skole. Og jeg skal skynde mig, fordi at jeg har cirka næsten en time, og så skal jeg nu i bad. Lige nu og trykker mig klar og alt det der, så ja, vi har lige fået blivet skole. Og nu er jeg hjemme. Yay! Og jeg skal egentlig bare skynde mig, så vi ses. Hej! Er jeg klar? Jeg er nået i bad. Og det viser sig bare, at vi skulle være siddet lidt senere, men det er lige mig lidt fint. Og nu skal vi til at køre, og så skal vi hjem og hente Sofie, og så skal vi hente Julie, så ja, så skal vi køre, så jeg glæder mig psyko mega meget. Yeah.
Klasse! Og den var seriøst, åh, det var så god. Men det var mega, mega nederen, fordi efter, så skulle vi hen og få taget nogle billeder. Og det var sådan, at jeg gik hen til Stefan, og så spurgte så, om jeg måtte få taget et billede. Og da jeg fik taget et billede, så kom der så en vagt og sagde sådan, at det måtte man ikke, men man måtte ikke få taget billeder, men nu havde jeg jo fået det. Og så gik jeg så videre hen til Jonas og spurgte, om jeg måtte få et gram, sådan virkelig, virkelig akavet. Og så kom jeg så hen til Lauritz og til Pelle og spurgte sådan, sig hej til YouTube. Så sagde de hej til YouTube, men jeg fik ikke filmet det. Det var sådan, at jeg nåede ikke at filme det. Jeg nåede at få den her på kamera, men det var bare mod mig. Så der havde vandt om, der havde de sagt det, så jeg, at jeg fik det altså ikke med, at jeg kan sige det igen. Og så kom der en vagt, der tog mig. Så kom en vagt og sagde sådan, nu er der ikke mere tid, nu skal du gå. Og jeg nåede slet ikke hen, så han havde opvarmet, og jeg nåede ikke at tage en autograf. Det er noget som helst store hoved. Fandt en autograf, sådan, da vi var kommet ud, fordi der var nogen, der havde taget alt for mange. Og så de lagt den ud, så fik jeg så en derfra. Nej, hvor var det var ærgerligt. Og seriøst, koncerten gik sygt godt. Jeg fik øjenkontakt mega mange gange med ham, der lavet, sådan han kiggede på mig. 24-7. Og hvad hedder det, Jonas, han sad og gør sådan her til mig. Jeg var sådan sang noget. Oh my god. Men ja, jeg er sindssygt glad. Det har været en mega, mega fed dag. Og ja, jeg håber rigtig meget, at kunne lide den her video. Hvis I kunne, så må I mærke at like, kommentere eller abonnere. Hvis I kunne tænke jer at se sådan lidt mere til mit liv, så har jeg en af de slet andre steder. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej.